Lovgivningsprocessen. Lovgivningsprocessen består af 4 faser, og disse 4 faser kendetegner lovgivningsprocessen i Danmark. Initiativfasen er den første fase, og den fase, hvor der bliver taget initiativ til at komme med et nyt lovforslag. Lovforberedelsesfasen er den anden fase. Lovforberedelsesfasen er fasen, hvor man finder informationer om det gældende emne og sætter sig ind i den inden beslutningen om det skal vedtages bliver truffet. Beslutningsfasen er den tredje fase. I beslutningsfasen bliver lovforslaget præsenteret til Folketinget. Inden forslaget kommer til Folketinget, skal de have været igennem de 3 af faserne, inden de kan blive en lov. Det vil sige, at den skal igennem fase 1, implementeringsfasen, fase 2, lovforberedelsesfasen og fase 3, beslutningsfasen. Fase 4, implementeringsfasen, er hvor lovforslaget bliver en lov og bliver ført ud til samfundets borgere.